Det er seriøst ulækkert, det her. Jeg kan ikke få tilbage det, så jeg bruge det her. Det føltes lidt som om, at jeg lige pludselig stod i minus 10 grader. Jeg blev nærmest paralyseret og frøs helt vildt. Og så lige pludselig, så kunne jeg høre sådan en tynd, hviskende pigestemme. Jeg blev bare fuldstændig skrækslagen og rystede helt vildt. Jeg vidste slet ikke, hvad jeg skulle gøre mig selv. Og så lige pludselig så var stemmen og kulden bare væk. Som om, at hun sådan havde gået forbi mig. Det var så herinde, jeg mødte den grå dame. Da jeg stod herovre, det hele blev isende koldt, og jeg hørte den der tynde, hviskende pigestemme. Jeg tror måske, at stemmen kom derindefra, da det er der, folk oftest møder hende. Jeg startede med at høre en dør smække, men der var ikke nogen. Derefter så hørte jeg fodtrin, der kom nærmere og nærmere, men jeg var alene. Ja, da fodtrinene så var helt tæt på, så mærkede jeg en iskold vind lige ind på mig. Ja, efter det så hørte jeg et skrig, et meget langt skrig, og lige pludselig så stoppede det bare, ligesom det kom. Jeg sad på værelse 19 sammen med nogle venner, og vi havde hørt historien, så vi havde tænkt os at lege det der ånden i glasset. Vi troede trods alt bare, at det var en eller anden røverhistorie. Men altså, vi sad på værelse 19 og legede det der ånden i glasset. Til at starte med, så skete der ikke rigtig noget. Men lige pludselig så blev glasset bare helt vildt, og det kørte rundt på brættet. Lyset det slukkede, og det eneste man kunne høre, det var et højt skrig. Og det var så herinde, vi sad og legede ånden i glasset. Vi havde lavet sådan en Ouija-bræt. Og det var faktisk lige her, vi sad, da det var, at glasset det gik helt amok. Er der en ånd til stede? Der sker jo ikke en skid for hende. Fuck. Hvad sker der? Jeg tror normalt ikke på spøgelser, men jeg kan mærke, at der er noget heroppe. Det er 100 på. Følelsen af, at man bliver overvåget hele tiden. Jeg kan mærke, at der er et eller andet her. Og især nede i kælderen, der kan man høre fodtrin indimellem. Men kan ikke have en god aften, så er jeg spændt på, og nat, så er jeg spændt på, om I... Jo, tak. Hej hej. Vi ses. Så vi er helt alene på skolen nu. Og vi vil gå ned i kælderen for at se, om vi kan komme i kontakt med den grå dame. Test 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. Test 1, 2. Hørte du det? Kom. Nu står vi nede i den famøse vaskekælder. Det var som sagt hernede, da lille pige blev begravet af den daværende forstander inde bag døren i det gamle fængsel for mange år tilbage. Det er hernede, skolens paranormale aktiviteter foregår, og hørte du det? Vi prøvede at komme i kontakt med den grå dame, og det lader til, det lykkedes. Vi hørte en bankelyd lige før, og det lød til, det kom herindefra. Men har set tomt ud. Det kom herfra. Hallo? Er her nogen? Nej, så du det? Hvad var det nu? Hallo, er her nogen? Nej, hallo? Du. Nej, vi skal have det her.